Her sidder vi i vores fine og over 100 år gamle biograf, Kosmorama i Skælskør. Det er en rigtig fin biograf, men den er også rigtig slidt og trænger til renovering. Så derfor har vi her i løbet af efteråret søgt om midler til renovering af biografen. 2,5 millioner kroner har vi faktisk søgt om. Og vi er rigtig glade, fordi vi har netop fået tilsagn om mere end 1,5 millioner kroner i støtte. Så mangler vi cirka 1 million. Og hvad er det, de skal bruges til? Ja, vi vil jo rigtig gerne have ordnet gulvene og sænket lofterne, og vi vil også gerne have nye biografsæder. Og så er der jo lige alt det andet. Inden vi går ind i teknikrummet og fremviser rummet, så skal jeg jo lige vise jer, hvordan det ser ud udefra. Det er jo sådan noget fra kørt fra spole, og nu kører det digitalt. Og det trænger også til en renovering. Så man kommer ind i rummet, så kan I se resten derindfra. Og herinde på den anden side, der kan man stadigvæk se hullet fra spolefremviseren. Og her ved siden af har vi vores store digitale fremviser, som fylder en hel del med udstyr. Og vi betjener det hele fra vores to skærme herovre. I en nymoderne biograf er fremviseren på størrelse med en flyttekasse, og man kan styre det hele fra en bærbar computer. Hvis vi nu kunne nå dertil, så kunne vi bruge det her rum til vores gæster, hvor de kunne stå og nyde et glas rødvin, inden de skulle ind og se filmen. I Kosmorama kunne vi godt tænke os at gøre det til en mere handicapvenlig biograf. Herinde bag vi har vi en ganske almindelig toilet, og her har vi vores hovedindgang. Vi kunne godt tænke os at få lavet en bred hovedindgang, så man også kunne komme ind i kørestol, og her kunne vi godt tænke os at få lavet et handicaptoilet. Nu håber vi jo så, at der er nogen derude, der vil hjælpe os med at skaffe de sidste midler. Så vores mange medlemmer og gæster kan blive ved med at have et kulturelt samlingssted her i Kosmorama. Ja. Og husk. Husk, at film skal ses i Kosmorama. Vel at mærke i en ny renoveret Kosmorama.